Okay, hvad nu? Nøglen gik i stykker, men låsen gik op. Porten er åben, og gulden hedstalen ligger nu åben foran dig. Oh my god! Hej, velkommen tilbage til en ny video på min kanal. Hvis I ikke allerede har gjort det, vil jeg som altid anbefale jer at gå ned og trykke subscribe og slå klokken til, så I får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og som I nok kan se, så er det stadig Halloween. Og se det der lille græskar, vi skal snart til Golden Hills. Og jeg kan ikke helt fortælle jer, hvornår, og jeg ved ikke engang helt selv, hvornår. Jeg ved bare, at det nærmer sig. Og vi skal ned og snakke med Hakimbel. Hvis jeg var dig, ville jeg ride forbi ridebanen. En lille fugl hviskede i mit øre, at der måske var noget i vejen derovre. Måske kan man kalde det karma? Åh nej, hvad nu? Hvad nu gjort, Hakimbel? Okay, vi er kommet herhen til ridebanen. Og Field Agents holder træning, kan jeg se. Okay, men det er lidt uheldigt. Jeg skal herind, og så skal jeg styr på det her. Hvad er der måske sket? Vi skal hen til vingården. Okay, fedt. Men det lignede altså, der var graffiti og alt muligt derinde. Det var rimelig crazy, men ja, sådan er det jo. Jeg ved ikke, hvorfor skulle de have tegnet graffiti over det hele? Er det fordi, vi satte en stopper for deres borerier dernede, eller? Hvad sagde du? Men det er jo skrækkeligt. Hvem kunne da finde på sådan noget? Tror du, at Hakimbel gjorde det? En alvorlig anklage, men jeg vil ikke blive overrasket, hvis det var sandt. Kaja, vil du ikke være sød og hjælpe mig med at rydde op i det her rod? Så længe vi ikke har nogen beviser mod Hakimbel, kan vi ikke gøre noget ved det. Men jeg må tænke over det. Snak med Tyra. Hun har en moppe og en spand og rengøringsmiddel og alt andet, du behøver. Okay, lad os snakke med Tyra så. Tyra, vil du hjælpe med at gøre rent ned i ridehuset? Kaja, har du set det ridebane? Han kan da strufe, vi må rydde op i det her rod. For hun næsten har brug for alt den hjælp, hun kan få. Og hun er i forvejen meget at lave her på godset. Og nu er det her. Det er frygteligt. Her er en spand og klud til at skubbe graffitien væk. Du kan lægge affaldet i denne affaldspose. Vi må sørge for, at sådan noget som dette ikke sker igen. Vi snakker med baronessen om, hvad vi kan gøre. I orden. Så går vi ned og går ren på ridebanen, så. Okay, hvordan gør vi det her? Og vi kommer nok til at forstyrre lidt synkron dressur, men det tænker jeg går. Det må de finde sig i. Jeg tænker heller ikke, de gider ride rundt med alt det her affald. Ej, lad os samle det hele op. Ej, det her graffiti, hvad er det for noget? Det ligner ikke engang noget. Det er bare grimt. Max, kan vi lige sådan der? Det er faktisk bare helt vildt grimt. Sådan der. Og så rydder vi lidt mere op. Og hvad er der mere? Er der også inde i den anden ridehal? Altså, hvorfor vil man gøre sådan noget her? Det giver ikke nogen mening. Bare at smide en masse affald. Eller sådan nogle spraydåser, tænker jeg. Men altså, hvad har du lavet her, Campbell? Hvorfor er der så mange onde mennesker her på Jorvik? Jeg forstår det simpelthen ikke. Okay, så vi har fjernet det her skidt her. Og så skal vi også have vasket vinduerne. Sådan der. Så har vi ryddet op. Okay, godt. Tyre, hvad synes du så, vi skal gøre ved det her? Jeg ved det virkelig ikke. Altså, hvad skal vi gøre? Okay, lad os gå hen og snakke med Tyra og fortælle hende, at vi har gjort rent dernede. Men det er bare underligt. Hvorfor skulle man nogensinde bare gå ned og sådan sprede graffiti dernede? Det er virkelig mærkeligt. Gik det godt? Er alt graffitien væk? Var affaldsposen stor nok? Godt arbejde, Kaja. Jeg snakker med baronessen. Vi har en plan. Det er godt at høre, men det må vi altså vente med til i morgen. Det blev heldigvis morgen meget hurtigt. Hyrden Landon, som går uden for Silverglade Landsby, har købt en hyrdehund. Hans navn er Tekno, og han er storbror til hunden Disco, som bor i Silverglade Landsby. Måske har du set ham, men altså, det viser så Tekno var mere en vagthund end en hyrdehund. Landon vil give os Tekno, så vi kan bruge ham som vagthund uden for ridebanen. Det er en perfekt løsning for både os og hunden. Og jeg lover, at ingen nogensinde vil vandalisere ridebanen, når Tekno holder øje med den. Landon sagde, at Tekno er klar til at blive hentet i dag. Måske kan du ride derover og hente vores nye vagthund? 100% om jeg vil det. Helt sikkert. Så vi skal have en vagthund til ridehuset. Det virker ikke super vigtigt, men så igen, altså, de skal ikke komme her og svine ridehuset til. Prøv at tænk, hvis det var, det ved jeg ikke, altså under et stævn eller sådan noget, det ville være helt forfærdeligt. Sådan der, der er Landon med lille søde teknomus. Nå, ej, hvor sød. Jeg hørte, at du ville komme herover. Det her er Tekno, sig goddag til Kaira Tekno. Nå. En vagthund. Det er også så skuffende, at det der er sket. Jeg kommer til at savne Tekno, men han er ikke så glad for at være hyrdehund. Og jeg er sikker på, at han vil kunne få det meget bedre hos jer. Jeg kommer og besøger ham en gang imellem, hvis det er ok. Han er sådan en sød hund. Jeg tror, du kan bære ham i din rygsæk. Tag Tekno og ride tilbage til Tyra. Åh, vi har en lille hund med. Nå, har vi jo Tekno i tasken? Åh, hunden Tekno, Landons vagthund. Så får vi en lille sød vagthund op på Silverglade Ghost. Det kunne jo nærmest ikke være meget bedre. Okay, sådan der. Fuld fart fremad, Max. De må ikke nå hen og lave graffiti og alt muligt endnu. Vi må skynde os hen og få afleveret Tekno til Tyra. Åh, hvor er han bedårende. Og den ligner den perfekte vagthund. Ja, ikke? Han er så sød. Kan du gå med Tekno hen til ridestallen? Jeg har en pose godbidder til hunden der.
Og hvis du giver ham nogen en gang imellem, så tror jeg, han vil følge dig. Kom tilbage her til senere. Jeg vil have dig til at hjælpe med at bygge et hundehus til Tekno. Ej, hvor sødt. Vi bygger et hundehus til Tekno. Okay. Kom her, lille ven. Der er en lille godbid til dig. Nå, Tekno. Ej, hvor er han bare en sød en. Prøv at se den lille søde hund. Prøv lige at se den lille søde hund. Nå. Så, lille ven. Så skal vi bare afsted. Åh, lille Tekno, så er vi næsten dernede. Det er så fedt at se, at du følger med. Ej, hvor er det fint, lille ven. Så har vi 3 godbidder tilbage. Så må vi se, om du kommer helt hen til ridehuset. Jeg håber altså, at du kan tage folk på færds gerning. Specielt ham der, han anvier der. Ham må du altså gerne lige bide, hvis han kommer for tæt på. Det siger jeg dig. Det må du altså gerne. Hvad laver du nu her? Åh, vent. Han er her nu. Okay, så løber vi tilbage til Tyra. Vi brugte ikke engang alle godbidderne. Hov, vent, hvad? Skal vi give ham flere godbidder? Jeg tænker, vi skal give ham flere godbidder måske. Vi kan give ham de sidste godbidder. Selvfølgelig, Tekno. Du skal lige have resten af godbidderne. Lad os lige løbe lidt væk, og så lige lidt tilbage igen. Tekno, må jeg få lov at give dig den sidste godbid? Jeg løber lige lidt. Ja, vi kan give dig den sidste godbid. Det er jo ligesom det skal være. Værsgo, Tekno. Perfekt. Så skal vi bare op og fortælle Tyra, at vi fik ham hele vejen herned. Okay, så Tyra, så er jeg gået ned med Tekno til ridehuset. Det kunne jo nærmest ikke være meget bedre. Nå, hvordan går det så? Godt, men jeg er sikker på, at han vil føle sig bedre hjemme, hvis han fik sit eget hus. Det tror jeg helt bestemt. Så må vi vente til i morgen, men i dag er en heldig dag. Der går altså ikke lige så lang tid som normalt. Ny smuk dag. Perfekt. Er vi klar til at lave hundehus? Hej, jeg er færdig med hund. Nå, men har jeg lavet hundehuset? Jeg er færdig med hundehuset nu. Jeg er meget tilfreds med det, og jeg tror, at min gamle sløjdlærer vil have givet mig et 12-tal. Kan du tage det med på din hest og placere det uden for ridebanen? Jeg er så spændt på, om Tekno vil kunne lide det. Det tror jeg da helt bestemt. Lad os tage det med dig ned. Så Tekno, jeg kommer med et lille hus til dig. Værsgo. Åh, så har Tekno et lille hus. Nej, det kunne nærmest ikke være bedre. Så er jeg sikker på, at de ikke kommer og laver graffiti igen. Nu tør de i hvert fald ikke have kæmpe eller dem. Her. Tænk nu lige, hvis de kom nær den hund. Haps, haps, vil det sige. Det kan du lige love for. Det vil det. Så Tyra, så har Tekno fået et lille hjem. Det er så sødt. Var det godt lavet, Tyra? Kunne han lide det? Var jeg glad. Mange tak, Kaja. Ridebanen er sikker fra nu af. Og forresten, Bagnessen sagde, at hun vil tale med dig. Vil Bagnessen tale med mig? Okay. Hvad så, Bagnesse? Dejligt at se dig igen, Kaja. Jeg vil give dig en lille gave, fordi du har været så venlig og hjælpsom mod os på godset. Desværre har jeg ikke nok beviser mod herr Campbell endnu. Men jeg er ondt af manden, hvis han nogensinde igen prøver at vandalisere noget her omkring. Det må ikke ske. Her er din gave, Kaja. Det er Teknos yndlingsmønstre. Jeg håber, at dig og Max kan lide det. Nu ser jeg frem til lidt fred og ro på godset. Ej, det er godt at høre. Hvad er det? Ej, hvad cool! Sejt! Nå, så er der godbidder på. Ej, det er sødt. Det kommer jeg til at bruge på et eller andet tidspunkt, tror jeg. Det er i hvert fald mega, mega cute. Men vi skulle egentlig også hen og snakke med rådmanden. Han har vist også prøvet at komme i kontakt med mig. Nå, men rådmand, hvad er det så, du vil snakke med mig om? Det skal jeg lige fortælle dig, og det er meget mærkeligt. Normalt åbner de porten til Golden Hills-dalen tidligere om foråret. Hvert år på denne tid åbner Claus, borgmesteren i Cape West, fiskerlandsby, porten. Af en eller anden grund har han ikke gjort det i år. Jeg tager ved på, at du gerne vil vide, hvorfor de har holdt den lukket her til vinter. Ja, det vil jeg da gerne. Tja, porten til Golden Hills-dalen er altid lukket om vinteren, da der findes mystiske snespøgelser og andre farlige vinterånder, som haver området om vinteren. Ved at lukke porten, holder vi dem ude af Silverglade. De ånder er farlige og skræmmer både børn og heste, så det er ekstremt vigtigt at lukke porten hver eneste vinter. Det kan jeg da forstå. Jeg er ikke sikker på, hvordan vi skal gøre det. Borgmester Claus låser og åbner porten med byens nøgle, som han altid har hængende om halsen. Måske har du set et maleri af ham på slottet ved Silverglade. Nej, rid han til slottet og kig på maleriet. Det er lige til højre, når man kommer ind. Hvem ved, måske det vil give dig en idé til en løsning på vores problem. Jeg vil fortsætte med at prøve at finde en løsning her, mens du er væk. Så vi skal en tur op på slottet, fordi at de ikke har åbnet op for Golden Hills. Så det er da klart, at jeg ikke kan komme til Golden Hills. Der har bare været lukket, og alle andre kommer bare frem og tilbage. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor de kan komme ind, hvis jeg ikke kan. Men hvis porten slet ikke er lukket til tiden, altså, den skulle være åbnet til forår, og nu er det efterår. Altså, hvad er det for noget? Det passer jo slet ikke. Jamen, lad os da gå herind, så. Wow. Okay, der er Bagnessen. Her. Er det Claus? Er du Claus? Eller er det her Anvir? Det ligner lidt her Anvir. Nå, maleriet viser borgmester Claus i Golden Hills-dalen. Byens nøgle hænger i en halskæde om hans hals.
Byens nøgle, der åbner den låste port. Maleriet er meget detaljeret. Måske kunne du lave en kopi ved at gengive det på en eller anden måde. Et foto! Det vil jeg foreslå rådmanden. Okay, men hvad skulle det hjælpe? En falsk idé. Men det giver ikke nogen mening. Altså, hvordan skulle det hjælpe på, at vi kan komme til Golden Hills? Så din idé er at tage et foto af nøglen på billedet og få en eller anden til at lave en kopi af fotoet og nøglens billede, så vi kan bruge kopien af nøglen til at åbne porten. Det er genialt! Er det det? Tror du kan låne et kamera af James til at fotografere nøglen i maleriet på slottet med? Okay, rid hen til Fort Pinter og spørg den lille bandit. Det skal jeg da nok. Det virker lidt mærkeligt, men okay. James har været så flink lige her for tiden, så man ikke han vil låne mig hans kamera? Det tror jeg altså helt bestemt. Må jeg det, James? Så du vil gerne låne mit kamera? Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Okay, Kaja, du kan låne mit kamera, men det er kun fordi, at det er dig. Og vær sød at aflevere det tilbage til Derek, der arbejder på postkontoret i Silverglade, så snart du er færdig. Ser du? Derek vil også gerne låne kameraet. Jeg tror endda, han vil kunne printe dit foto ud til dig. Jeg har hørt, at de har den slags udstyr på postkontoret. Jamen perfekt. Det passer jo helt fint så. Har vi så allerede fået kameraet? Men det har vi. Så skal vi bare hen til slottet og tage et billede. Sådan der, så kan vi komme ind. Og så skal vi egentlig bare hen og tage et billede. Det virker underligt, at man bare kan tage et billede og så bare kopiere nøglen. Okay. Nå, kan vi bare tage et billede så? Sådan der. Et billede af nøglen. Perfekt. Så må vi bare se, om Konrad kan lave os en nøgle. Men vi skal selvfølgelig lige have fotoet udskrevet, hvis nu Konrad skal hjælpe os med det. Jeg ved ikke, om det er Konrad, der skal hjælpe os med det, men det giver god mening. Han er den bedste smed i byen. Nå, men Derek, her var kameraet. Aha, endelig har jeg fået lov til at låne James' kamera. Jeg er faktisk en glimrende fotograf. Før jeg begyndte at arbejde her på postkontoret, plejede jeg at tage billeder til flere store modemagasiner. Jeg tog faktisk de første fotos af Anne, da hun gik på skole i Jorvik. Jeg forstår, at du vil have mig til at printe dit foto ud. Det vil jeg meget gerne. Selvfølgelig vil jeg printe det ud til dig. Jeg vil da gøre det gratis. Normalt tager vi 15 Jorvik shillings per print. Sådan, klar. Sikkert et godt billede af en malet nøgle. Så flot. Jamen, jeg ved det. Jeg er god til at tage billeder. Det var da så lidt. Jeg havde bare lyst til at tage et billede af en malet nøgle. Ikke kig underligt på mig. Det var hurtigt, og sikkert et godt billede. Jeg har stået her og tænkt over, hvem der kunne lave en nøgle, når man kun har et foto at gå ud efter. Jeg kan ikke lige komme på nogen. Vi har ikke nogen låsesmed her. Har du nogen forslag? Konrad, please. Selvfølgelig, det glemte jeg godt tænkt. Konrad Morsten i Morland er velrenommeret. Er en velrenommeret grovsmed. Det var godt, at du tænkte på ham. Tag fotografiet med dig og spørg mig, om han kan lave en kopi af nøglen. Jeg håber, at alt går godt i Golden Hills-dalen. Hils Claus mange gange fra mig, når du taler med ham om, hvorfor han ikke åbnede porten i år. Ej, hvor spændende. Kan det være, vi får vores græskardyr i dag? Jeg håber virkelig, vi kan få vores græskardyr i dag. Okay, lad os gå hen og høre, om han ikke kan lave sådan en nøgle til os. Så kan vi komme til Golden Hills-dalen. Det vil være fantastisk. Kaja, det er længe siden. Vil du vide, om jeg kan lave en kopi af nøglen? Byens nøgle? Okay. Okay, målet er helligere og velmidlet. Jeg skal nok hjælpe dig, så vi kan finde ud af, hvad der sker i Golden Hills-dalen. Tusind tak, Konrad. Jeg behøver jernmalm for at lave nøglen. Du ved allerede, at der er jernmalm i Damaskusminen. Stik sydvest herfra, tag min hakke og rid over til minen for at hente noget. Jeg går i gang, når du kommer tilbage. Ej, hvor fantastisk. Vi skal have lavet en nøgle til Golden Hills. Og selvom vi skal vente en dag, så tænker jeg bare lige, at vi sover lidt, fordi jeg har kæmpet for det her så længe. Altså så længe. Jeg har virkelig, virkelig kæmpet de seneste par dage for at kunne nå til Golden Hills-dalen. Så det er helt fantastisk. Lad os hugge noget jernmalm. Sådan der. Hvis jeg bare bruger 3 stykker. Det er jo meget fint. Der er lige 3 stykker her. Og så tror jeg, at vi kan lave den fine nøgle. Eller Konrad kan. Jeg kan nok ikke. Så må vi se, om det kan bruges. Vi har i hvert fald fået 3 stykker jernmalm. Vidunderligt. Du har gjort det før. Og så bliver du ved med at være god til det nu. Jo tak, Konrad. Det kommer måske til at tage lidt tid, men hvis du hjælper mig med det første fase af smedningen, vil det gå hurtigere. I det mindste vil du få øget dine evner som grovsmed. Hvem ved, måske bliver du en rigtig lærling hos en grovsmed en dag? Hør her, nogle gange vil jeg have dig til at slå på jernet med hammeren på armbolten. Nogle gange vil jeg have dig til at varme jernet i smedjen. Og nogle gange vil jeg have dig til at køle jernet af i spanden med vand. Jeg skal fortælle dig, hvad jeg vil have dig til at gøre og hvornår. Hvis du gør det forkert, vil vi være nødt til at begynde helt forfra igen. Husk at stige ned af din hals, når vi skal smede. Stil din hals på afstand af os, så vi har plads til at arbejde. Her er holdere og en hammer. Gør dig klar til at bruge dem. Okay, så vi skal lige... vi får ikke særlig meget tid til det her. Okay. Opvarm jernet i... Okay. Her. Opvarm jernet. Jernet. Vent, hvad? En tang. Det nåede jeg ikke. Okay, det gik ikke så godt. Vi prøver igen.
Okay, sådan der. Nu har vi mere tid. Så vi skal have tangen herind. Konrads tang. Fint. Opvarm jernet i smedjen. Okay, hvad siger du så? Arbejd med jernet på armbolten. Fint. Sådan her. Perfekt. Okay, godt. Sådan der. Og opvarm jernet i jernsmedjen. Sådan der. Og hvor ser vi seje ud? Arbejd med jernet på armbolten. Det var den her hammer. Sådan der. Perfekt. Okay. Afkøl jernet i vandet. Hvad skal vi så bruge? Den her? Okay, godt. Nedkøler jernet. Perfekt. Opvarm jernet i jernsmedjen. Tingen. Sådan der. Perfekt. Så ligner det mere end nøgle. Opvarm jernet i smedjen en gang til. Sådan der. Arbejd med jernet på armbolten. Nej, hammer, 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 hammer. Sådan der, godt så. Godt så. Det er virkelig svært, det her. Opvarm jernet i smedjen. Herind. Kom nu, kom nu. Det er virkelig svært, for det er ikke altid, den lige reagerer. Okay, hvad skal vi nu? Afkøl jernet i vandet. Sådan der. Perfekt. Opvarm jernet i smedjen. Her. Og det går bare hurtigere og hurtigere. Arbejd med jernet på armbolten. Hammer, hammer, hammer. Sådan der. Det ser mega dumt ud. Afkøl det i vandet. Sådan der. Og så skal vi arbejde med det igen. Sådan der. Og det er virkelig stressende, det her. Afkøl jernet i vandet. Sådan der. Bum, bum. Så er vi færdige. Gudske tak og lov. Du er virkelig en talentfuld lærling. Det må jeg nok sige. Jeg er sikker på, at du kan blive en god grovsmed en dag, hvis du bare anstrenger dig. Nu skal jeg få gjort nøglen færdig, og så skal jernet hvile indtil i morgen. Kom tilbage i morgen, så bør nøglen være klar. Er den allerede klar i morgen? Hørte du det, Max? Og vi blev populære blandt IDs beskyttere. Ej, hvor spændende. Jeg kan slet ikke vente. Jeg bliver nødt til at tage mig en lur. Okay, Konrad. Jeg har sovet. Det er en ny god dag. Hvad siger du så? Jeg har brugt alt for mange starcoins. Jeg har nærmest brugt 1000 på det her. Jeg tror, jeg har brugt 1000 på det her. Åh nej, det er ikke særlig godt. Men vi kan komme til Golden Hills. Hørte I det? Oh my god. Okay. Byens nøgle er klar. Sådan der, Kaja. Nøglen er klar. Vi kan dog ikke være sikre på, at den vil fungere, da det ikke er nemt at lave en præcis kopi af en nøgle, bare baseret på et billede. Nøglen har skrøbelige dele, der man kan brække over eller ødelægge låsen for altid. Men det er en risiko, som vi må løbe. Om jeg ved noget om Golden Hills-dalen? Ja, det gør jeg. Og jeg skal med glæde fortælle dig om den. Golden Hills-dalen er en meget særlig sted. Det er ingen myte, at sneånder og andre mystiske væsener strejfer omkring i vinteren. Og det er derfor, at de låser porten. På denne tid af året er det relativt sikkert, men du skal altid passe på. I den østlige del af dalen er der en lille gård, der tilhører Justins bedstefar. Ja, det er rigtigt. Gamle Jasper, som du mødte tidligere. Helt ude mod Vesterdalen ligger Cape West, fiskerlandsby. Man siger, at der er et meget dejligt sted på en smuk ø i nærheden. Jeg har aldrig været der selv, men jeg er sikker på, at du vil få nye venner og kan deltage i spændende eventyr der. Okay, Kaja, på tide at begynde din rejse til Golden Hills-dalen. Held og lykke. Jeg håber, du finder borgmesteren der og finder ud af, hvorfor porten ikke er blevet åbnet i år. Husk, at vi ikke kan være sikre på, at nøglen virker. Den ser ud til at kunne klare 3 forsøg. Kom tilbage hertil, hvis du ikke kan åbne porten. Og vær forsigtig. Okay, okay. Jeg håber, den virker. Kom nu. Det ville være så øv, hvis den ikke gjorde. Vent, var det sne? Okay, det var nok ikke sne, men det så lidt sneagtigt ud. Okay, så her er den ved jernporten. Og vi har kun 3 forsøg. Ej, det ville være så ærgerligt, hvis den ikke virkede. Kopi af byens nøgle. Og der er altså bare lukket derhenne. Jeg har glædet mig så meget. Prøv at se, hvor pænt der er. Okay, vi går ned ad der, Max. Fordi jeg tror ikke, det hjælper at ride på en hest derhen. Prøv at se, der rider folk rundt derinde. Jeg vil så gerne derind. Okay, låse op. Det virkede ikke. Virkede det? Nej. Okay, hvad nu? Nøglen gik i stykker, men låsen gik op. Porten er åben, og Golden Hills-dalen ligger nu åben foran dig. Oh my god! Tillykke, du har nu opdaget en ny gruppe. Max? Prøv at komme her, Max! Max! Prøv at komme! Max, kom her. Kom lige her. Max? Det her, det er lidt for spændende. Oh my god! Jamen, det er jo meget fint. Kan vi få græskar nu? Isglade. Oh my god, hvor det... Men vi kan ikke lukke den igen, åbenbart. Men hvad sker der? Wow, chok. Er det Ydris? Hvad skete der lige der? Der er græskar og sprinkler. Lilla sprinkler. Hvad sker der her? Det er som et græskar. Nå, lille ven. Er det sådan en, jeg kan få?
Ej, nej, hvor er jeg glad. Jeg troede aldrig, det her ville ske. Wow, okay, hvad? Kæmpe græskar. Halloween græskar. Jeg troede aldrig, det her ville ske. Okay, jamen, okay. Men jeg tænker, før at vi går mere i dybden med de her missioner, så vil jeg altså helt vildt gerne få sådan et her græskar. Så jeg vil prøve at arbejde på at få en af de her græskar-bæbser herovre. Og så vil jeg gå lidt videre med missionerne. Hvad skal man? Kan man snakke med ham om det? Hvad er det nu lige, han hedder? Kyra, goddag! Jamen, goddag. Hvem er du? Nå, det er Jasper. Den fredelige græskarbunde. Kyra, velkommen til Isglade Græskarfarm. Endelig ser vi dig igen. Jeg kan ikke takke dig nok for, at du befriede mig fra alt det had og bitterhed, som jeg har gået og båret rundt på i 20 år. Uden grund viser det sig. Men nu får jeg endelig chancen for at være lykkelig. Jeg kan nu endelig forfølge min store drøm om at dyrke det græskar. Men jeg tager ved på, at du undrer dig over, hvad jeg laver her i Golden Hill-salen. Ja, lidt. Ser du, Kaja, siden du befriede mig fra mit had, har jeg ikke længere haft noget behov for at stå og bevogte mit hegn mod min nabo. Det er alt takket være dig. Ja, det er min græskarfarm. Jeg er bange for, at den er en smule nedslidt og forsømt, da jeg ikke rigtig har været her de sidste 20 år. Nu hvor jeg er tilbage, vil jeg få ordnet det og begynde at dyrke de bedste og lækreste græskar i hele Jorvik. Det er godt at høre, Jasper. Nå, men jeg vil lige høre om Jaspers græskarproblem. Ved den gode galophest Gaspens, min græskar er besat? Åh, nej. Jeg skulle lige til at plukke et par af mine præmiegræskar fra ranken, for at tage dem med på markedet. Og se så bare lige, græskarne svarede voldsomt igen. Græskar, der hopper omkring i små slambærter. Det er en katastrofe. Du må hjælpe mig med at få de uhyggelige hoveder under kontrol. Kig på det besatte græskar. Find og klik på tre græskarskud. Bring græskarskudene tilbage til det besatte græskar. Okay, lad os prøve det. Wow. Okay, så vi skal fange de her græskar. Wow, okay, boo. Hvor gemmer de græskar så hen? Men der løber et græskar her. Hvad laver du? Oh, har vi fanget det? Okay, vi har fanget et græskar. Hvor er der flere græskar henne? Det er faktisk lidt svært, det her. Hvor er græskarskudene gemt sig? Den spiser mig lidt. Hvor er græskarskudene? Der er et der! Er der ikke? Jo. Så løber den også efter mig. Så skal jeg finde ud... så er der også et græskarskud her! Ej, hvor smart. Wow, det bliver mørkt nu. Hvad, har vi ikke fanget dem alle sammen nu? Okay, det er mærkeligt, det her. Sådan der. Hvad er det? Det ligner en overraskelse til dig. Hvad er det der? Jeg har fået... et gyldent græskar. Byt disse Jaspers græskarfarm for en belønning. Jo tak, Jasper, det vil jeg da gerne. Jeg takker dig kærligt for hjælpen med mit bed under kontrol. Men nu hvor mit præmiegræskar har fået personlighed, kan jeg ikke på rimelig vis sælge dem til at blive moset om til tærter. Hvad skal jeg nu sige til fru Holdsworth? I er det godeste. Der er et mere. Nej, vi kan bytte med det her. Ej, hvor godt. Det vil jeg altså lige prøve. Okay, for et græskar, der får vi 125 og uendelig hvad? Din belønning er heste XP. Den er uendelig. Ej, så var det dumt, fordi vi gjorde det på max. Nå, men vi skal finde 20 græskar, tror jeg. Så det tror jeg, jeg gør. Og så i slutningen af den her episode, kan I så se mig bytte til det der græskar der. Nå, Jasper. Hvad vil du så sige? Mysteriet om jernporten. Vil du vide, hvorfor porten har været lukket, selv efter vinteren var over? Ved du, jeg har selv tænkt over det. Jeg har set alle rytterne uden for porten, der vil lade deres heste strække ben her i Golden Hills-dalen. En masse trailere skal også køres tilbage. Sikkert råd det måtte være. Men jeg ved, hvem du skal tale med det om. Borgmester Claus i Cape West Fiskerlandsby. Claus er ansvarlig for byens nøgle, som åbner porten. Du finder vejen derind ved at ride så langt mod vest som muligt. Følg den gyldne maj, men ikke ind mod Golden Leaf-skoven. Det er svært at finde vej ud derfra fra den vestlige del af skoven. Okay, det tænker jeg, vi gør en anden dag umiddelbart. Jeg vil prøve at se, om jeg kan skaffe mig flere af de her græskar der, og eventuelt få det der lille græskarkæledyr. Så er vi på en ny hest, og altså ikke max. Og det er altså fordi, der er gået en hel uge siden jeg optog sidst, så jeg har fundet en masse græskar. Jeg har ikke lavet noget andet i Golden Hills, bare roligt, men folk har været virkelig forvirret over, hvorfor jeg kunne være i Golden Hills. Og det har været lidt sjovt. Men jeg har lige fundet græskar her, og jeg har allerede fundet 4 andre i dag, så jeg tænker lige, at vi tager det her græskar, og så kan I se, hvor mange jeg egentlig har fundet. Okay, så den ene, der gemmer sig herhen, det plejer den. Eller de gemmer sig sådan lidt forskelligt. Jeg tænker ikke, at jeg skal gøre det her til en tutorial, fordi den nok kommer ud efter, at
Det her Halloween-noget er færdigt, men nu løb jeg forbi den. Men til at starte med havde jeg virkelig svært ved at finde de her græskar, men nu er det ikke sådan super svært, for man ved cirka, hvor de plejer at gemme sig, og det tager altså ikke særlig lang tid. Måske er der en hernede, det er der, lige præcis, se. Det er ikke så svært, jeg har lige fundet 5 på sådan, det ved jeg ikke, 20 minutter. Og så går der lidt tid før de næste spawner, så det har jeg ikke tænkt mig at gøre i dag. Sådan der, så skal vi bare lige løbe efter ham. Hallo græskar. Græskar, jeg kommer og fanger dig. Sådan der, bum. Og så tænker jeg, at vi får vores lille græskar-ting. Yes, gylden græskar, dem har jeg 5 af på mig lige nu. Lad os gå tilbage til min stald. Yes, nu er vi tilbage til min stald, og så kan vi se, hvor mange jeg egentlig har fundet. Jeg har optaget 2 videoer, mens at jeg har fanget de her græskar. Jeg har slet ikke turde have dem på mig, for jeg ville ikke have, at I skulle vide, at jeg kunne komme til Golden Hills. Så jeg har gemt dem et eller andet sted herinde. Jeg har 22, så jeg har 27. Det er ikke nok til at få det hele, men det er en start. Og jeg kan få et lille græskarkæledyr, som jeg virkelig, virkelig, virkelig gerne vil have. Og det er jo bare helt perfekt, og sådan skal det jo bare være. Altså, jeg får lige det, jeg gerne vil have, men jeg har altså også brugt rigtig mange star coins for at kunne komme til Golden Hills. Og jeg er stadig helt vildt glad for at komme derhen. Og så er der måske... Og så måske har været der lidt meget for at finde græskar, men jeg har så slet ikke oplevet noget som helst. Jeg har næsten ikke snakket med nogen, kun det jeg har optaget. Så der er altså masser af ting, der skal opleves endnu. Lad os tage til ridebanen, for det er umiddelbart det tætteste sted på der, hvor man kan få græskar. Man kan også gøre det ind i den anden verden, men jeg vil hellere gøre det i den flotte Golden Hills, nu når vi endelig kan komme derhen. Jeg er ked af, at der er gået så lang tid. Der er gået en uge, og jeg ikke engang uploadet de 3 episoder, som jeg optog sidste weekend. Men jeg har så mange prøver, og det er der også nogen, der har hørt allerede, men jeg har virkelig mange prøver i skolen. Hvilket betyder, at jeg slet ikke har haft tid til at lave så mange videoer, som jeg helt vildt gerne vil. Så det håber jeg, I kan forstå, og jeg håber... jeg glæder mig bare. Jeg glæder mig vildt meget til at få det der græskarkæledyr. Pris... 350. Hvorfor koster den 350? Man kan jo ikke købe den. Er det, hvis man sælger den? Er det meningen, man kan købe den et eller andet sted? Det ved jeg ikke. Jeg ved i hvert fald, at vi kan få det nu. Men ja, lad os bare tage det. Din belønning er et uhyggeligt skud. Nå, ej, så har vi... så har vi det. Jeg vil gerne have det til min anden sådan Halloween-hest. Men nu har vi lige vores søde, søde basse her. Åh, den kan ikke sidde op i tasken, kan den det? Kan den det? Nej, hvor er den sød! Min lille græskarskud. Nå, ej, hvor er du bare cute. Prøv at se, jeg har været så misundelig på alle andre, der har haft det her kæledyr. Og nu har jeg det endelig, jeg er bare så glad for, at jeg fik det, for jeg tror muligvis, det er limited edition. Jeg er ikke sikker, men jeg skulle altså ikke undgå at have det her kæledyr. Prøv at se, så løber jeg her, og så skynder den sig bare at følge med. Ej, den er så sød, og den hopper rundt, og den kigger underligt, og den er mega cute. Jeg er mega glad for den. Vi har 7 mere græskar at gøre godt med lige for nu. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal åbne den her og den her. Lige for nu i hvert fald. Og så kan det være, at jeg når at få lidt flere græskar i løbet af de her dage. Jeg når i hvert fald at få alt det her. Det håber jeg på. Men det kommer altså ikke til at være i den her video, desværre. Okay, vi får... Kom nu, jeg vil gerne have bukserne. Jeg synes, bukserne er mega nice. Kom nu. Vi fik trøjen. Okay, det er også fint. Sådan der, vi har fået trøjen. Og så vil vi... Jeg skal lige se... Kan man sælge græskardyret for så meget, eller hvordan? Nej. Okay, men jeg forstår ikke, hvorfor man så kunne købe det. Så man kunne købe det, så... Nej. Jeg ved det ikke. Okay, trøjen, den ser sådan her ud. Det ved jeg ikke. Jeg kommer nok aldrig til at bruge den. Lad os bare sige det sådan. Jeg vil gerne have sadeltasken også. Måske handskerne... Hvorfor har den her ikke nogen stats? Har den her stats? Det kan jeg ikke se. Okay. Ja, lad os bare tage den her. Og jeg vil gerne have sadeltasken. Please giv mig sadeltasken. Den er virkelig fin. Okay, vi fik en hat. Selvfølgelig får vi ikke det, vi gerne vil have. Men det er også okay. Det er også okay. Hvorfor står der priser? Det giver da ikke nogen mening, at man kan købe dem. Det forstår jeg ikke. Okay, lad mig se. Hvor fik vi hatten henne? Der. Jamen, nu er vi da helt vildt smukke. Det er vi da. Så er vi da helt klar til at åbne op for det der kolde sted. Et sted oppe i... den her skjulte dinosaurers dal. Det er vi da. Det skal vi også gøre. Det skal også gøres på et tidspunkt. Så er vi da helt klar på det. Klar på vinter. Det her, det vil være mig om vinteren. Jeg vil simpelthen have det for kort. Sådan der. Okay. Så vi tager det her tilbage, og så har vi ikke
flere græskar gør godt med. Men vi har fået det her søde kæledyr, og jeg er så glad for, at det er blevet mit. Vi skal selvfølgelig have fundet et navn til kæledyret. Jeg tænker lige, at vi går tilbage til min stald og giver det til min søde, søde, søde Kasper. Hvad laver du? Nå, ja, du sidder nede i jorden, det er fint. Vi har også flyttet stald til South Hoof, men der er der så en anden video, der viser. Og hvis I ikke har set den, så synes jeg, I skal gå ind og se den. Den hedder Flytter stald med Beduna eller sådan noget. Jeg kan ikke huske det, okay? Lad os lige tage det her kæledyr ud. Vi vil nemlig gerne have Snow tilbage på søde Basse. Men lad os gå hen til Kasper og give Kasper det venlige spøgelsesgræskar et kæledyr. Vi har selvfølgelig ikke lige nogen taske, der passer til. Det er jo så lige det. Hvilken taske kan passe til? Altså, jeg havde ikke regnet med at have nogen, der passede til. Umiddelbart er det her mit bedste bud. Vi skal nok finde en anden sadeltaske, måske, hvis der findes en, der passer lidt bedre til. Men nu starter vi bare med den her. Den er semi-blå, og det er fint. Så Kasper, du er klar til at få dit lille kæledyr, og I skal selvfølgelig finde et navn til den. Jeg ved ikke, om Kasper det venlige spøgelse i virkeligheden, eller ikke i virkeligheden, men det rigtige Kasper det venlige spøgelse, om det har et kæledyr, fordi det kunne da være mega fedt, hvis det så var samme navn, men jeg tror ikke, han har et kæledyr. Men det kunne være meget sjovt, men ja. Sådan her ser det altså ud. Jeg prøver lige at gå ud, så kan I også se mit fine lille græskar. Sådan her ser det ud, og jeg er så vildt glad for ham. Eller hende, eller det, eller whatever. Jeg synes i hvert fald, det er ret cute. Det er mega glad for, jeg er så glad for, at jeg gjorde det. Men hvad laver alle... Jeg var sådan lidt, hvad laver alle nattergalene deroppe? Men det er selvfølgelig fordi, at vi holder løbetime lige nu. Sådan, Golden Nightingales. Så skal vi ud og løbe lidt. Nå, men det kan jeg selvfølgelig ikke lige nu. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med. Og ja, der løber mit søde lille kæledyr. Skriv selvfølgelig lige en kommentar med det. Men I må også bare have det rigtig, rigtig godt til næste gang, vi ses. Hej hej!